TV Stop og Vislet præsenterer Kommunalvalg 93. Sidste år på sommermånederne var det jo rigtig dejligt vejr, da vi skulle stemme om EF. Og det er det også i dag, den 16. november 1993, hvor vi skal stemme om kommunevalget. Hvem skal sidde på den store, fede borgmesterstol? Det bliver spændende. Måske er min stemme med til at gøre det endnu mere interessant, for jeg skal jo også som blind ind og stemme. Og jeg har taget min ven fra TV Stop, Jesper, med, som går med mig ind i valgboksen og hjælper mig med at finde ud af, hvordan man gør sådan noget. Så. Jeg har et valgkort der. Ja. Og jeg vil meget gerne have min Jesper med. Det er du velkommen. Nu har du selv i hånden. Ja. Og så er du velkommen til at tage Jesper med. Okay. Tag den blå boks der, der er bedst plads. Der kan I være til. Her må I ikke komme ind. Nej. Valghemmeligheden er ukrænkelig. Det er vist første gang, at kameraet nogensinde har været inde i en valgboks, men vi gør altså forsøget. Og Jesper, kan du ikke prøve at læse nogle af alle de der navne højt, fordi jeg ved slet ikke, hvad jeg skal stemme på. Jeg er ret meget i tvivl, faktisk. Altså, der er Socialdemokratiet, og så er der det radikale Venstre. Stop. Kan du ikke læse navnene? Altså, jeg vil godt stemme personligt. Ja, det kan jeg godt. Altså, der er Ove Dalsgaard, og så er der Tom S. Nielsen, Ruth Bergqvist, Søren B. Christiansen, Charlotte Fuglsang, Hanne Mikkelsen, Arne Majschak, Michael Krautfeldt Rasmussen, Jørgen Østerpulver, Helle S. Ignaz H. Sørensen, Claus Pihl og Henning, Flemming Hjort og Rolf Larsen. Ved du hvad, har du fundet ud af, hvad du gerne vil stemme på? Ja, jeg tror godt, jeg vil stemme konservativt. Vil du ikke stemme på en enkelt person? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Så lige... Nu skal vi se. Hvis du så vil sætte dit kryds... Nu. Er du helt sikker på, at det er heroppe, jeg skal sætte det? Ja, for pokker. Altså bare sæt det kryds. Jamen, er du sikker? Hvad står der? Er det konservativt deroppe? Det er det konservative der, ja. Okay. Sådan. Hov. Nu faldt den ned. Den lille. Og her. Så hvis du kommer den der. Tak skal du have for hjælpen. Ja. Det var virkelig pænt af dig. Det var så lidt. Ja. Det var sjovt at se, hvordan man vælger. Jeg har aldrig klaret mig. Vi ses. Jeg vil gøre.